Når man omgås andre mennesker, gør man det ud fra nogle fælles spilleregler, som man ikke må bryde. Det er med andre ord den psykologiske kontrakt, at folk opfører sig på en bestemt måde, som vi alle er indforstået med. Hvad reglerne er, afhænger af det sociale forhold. Venner, kærester og arbejdspladser har alle forskellige forventninger til opførsel. Når den psykologiske kontrakt brydes i arbejdsmæssig sammenhæng, kan det have negative og i nogle tilfælde alvorlige konsekvenser for dig. For eksempel kan det være et stort brud på den psykologiske kontrakt, hvis din chef bryder dine grænser ved at spørge personligt ind til, hvad du fejler, når du melder dig syg, eller hvis din chef ringer uanmeldt gentagne gange under et sygdomsforløb for at presse dig tilbage på arbejde. At arbejde et sted, hvor ledelsen bryder den psykologiske kontrakt, kan resultere i et dårligt arbejdsmiljø, det kan gøre dig stresset, gøre dig mindre tryg og få dig til at føle, at du ikke kan stole på ledelsen. I værste tilfælde kan det give dig symptomer på angst og depression og betyde, at du ikke længere kan arbejde på den pågældende arbejdsplads.